Hvis regionerne skal kunne fungere effektivt efter demokratiske principper og i den ånd, som regionsrådet er valgt, så skal de udskrive skat. Det vil være et sundt demokratisk princip, som sætter vælgeren i centrum. Kampen om regeringens gunst for at få midler til at drive blandt andet sygehusene er usund. Det har gjort strukturreformen til en centraliseringsreform og ikke det modsatte. I dag får regionerne deres penge fra staten efter et bureaukratisk statsligt fordelingssystem, som betyder, at staten alligevel får det sidste ord. Jeg tror, det er sundere, at økonomien skaffes der, hvor pengene bruges. Om vi skal overlade opgaven til staten? Det har før været prøvet med statshospitaler, åndssvageforsorg, som det hed, gymnasierne osv. Og det gik helt skævt, indtil amterne overtog. Og der er vel ingen, der vil påstå, at Rigshospitalet er bedre styret end landets øvrige sygehuse.